det er oktober. I oktober, så tænkte jeg, så måtte vi godt begynde at lave nogle mandala, der sådan har julestemning over sig. Jeg synes, de her oktober mandala, de er blevet utrolig smukke. Nogle gange er det jo det enkle, der virker allerbedst. Og måske kan I, der har skarpe øjne, se, at de er meget i familie med de her englestjerner, som vi har med i englehæftet. Det er nogle af de samme dele, som går igen i englens kjole. De er nemme. I skal bare bruge den fine kam, den sorte her, og det eneste, der måske kan være sådan lidt tricky, det er det super fine quilling pen her, til at lave de der meget fine krøller. I kan se, at vi har lavet 2 variationer, og I kan måske finde på mange flere. Selvom det er få dele, så kan det varieres. Vi har valgt sådan nogle varme farver, guld og 2 røde, så det vi rigtig kan komme lidt i julestemning med de her. I skal bruge englehæftet til at lære, hvordan I laver delene. For der er også sådan den lille med her. Det er egentlig den, hvor jeg tænkte, den kan godt vokse til en mandala. Vi har lavet en template her, og de er begge 2 med, og I kan se, hvilke farvevariationer vi har valgt. Der er også lavet et kit til engle i fuldstændig de samme farver, så I kan få det til at matche. Og dertil har vi lavet en mix, så den kan altså både bruges til mandala og til englene. Det er den kendte, en 6. del, en 8. del, og det er den 8. del, vi har brugt. Blå foamboard, der skal ikke ret meget til, og den er god at lave, måske sammen med en begynder. Rigtig god fornøjelse, og vi ses igen i november.